Men du var så nødt til at lære dem at vende. Så goddag og farvel igen. Ses vi i vejen. Ja, godt. Nu gider jeg ikke døje med, at de skal retur igen, så nu ligger den over. Det er klart. Ja. Og så hvis jeg skal over, hvor er det? Åh, ja. Ja. Selvfølgelig vil man kunne vende sig. Jo, fordi jeg bliver... Og når man er nødt til det, for det var efter det lidt. Så var der det der pejl, hvor jeg ulægger med det. Det kan gå en enkelt gang i nødtilfælde. Det har jeg sagt. Ja. Jeg vil vise den der lille fisk, der skal til siden. Ja, jeg synes, det er noget. Og lige sådan, de købte en computer til. Det er på en skærm. Der er jo ikke noget. Det sidder helt der. Det fylder ikke med Windows 8. Den skal jeg slet ikke have. Den til at det er en computer. Jeg har en gammel. Ja. Det er den største fejl, jeg ved. Jamen, det er også. Ja. Jeg har ikke set den der helt. De smider over halvdelen af marken. Ja, det gør de. Det kan jeg forstå. Men John vendede sig til det. Han sad jo så længe med det, så ja, jeg kan slet ikke begynde. For jeg kunne se til det, jeg skulle bruge til, der var lidt noget. Du har ikke hørt det sidste nye Microsoft, der er udsat for. Vi ved godt, vi har noget, der hedder international rumstation. Det er jo en kollaboration af mange. De har selvfølgelig en powercomputer deroppe. De kører alle sammen i det. Og de er så trætte af, når de går ned. Så vi skifter hele rumstationen til Linux. Gratis-systemet. Gamle tilbage i starten af 70'erne. De skifter til Linux. Min historie derhjemme, når jeg booter det op, så kommer du først og fremmest til Linux. Og så spørger du, skal du bruge Windows i dag? Nej. Jeg bruger Windows. Jeg har ikke spillet. Men den udgår jo. Altså, der kommer jo ikke flere sikkerhedsopdateringer til sager efter alle 2015. Ja. Og hvorfor nu det? For det bliver givet rimeligt i forhold til det nye, de finder på. Det er bare en fadese, den der. Ved du hvad, jeg har stadig ikke spillet på de store tunge maskiner derhjemme, fordi det skal altså bare virke. Jeg ligger ikke 13.000 billeder i på en harddisk-kort styresystem, der siger Det gør jeg altså ikke, det er bare slet ikke sjov, altså. XP stoler jeg så meget på, den tør jeg godt at styredisken. Jeg har haft mange versioner, men jeg synes, det har været den, der har været mest sikker på linje. Og så hedder jeg, hvorfor skal de partout finde på noget helt nyt? Men altså, det var jo vist af virusen. Ja. Jeg bare kører vist, og lige bare kører vist. Jeg tror, jeg har haft Millennium eller et eller andet. Millennium var den, folk sagde mest bøvl om, men det er rent faktisk, hvis man kigger statistisk set, det er styresystem, vi ikke Microsoft har lavet for dem. Jeg havde ikke. Du havde heller ikke bøvl med Millennium, vel? Nej. Alle de der sådan, unge mennesker, der skulle pille rode og rave på 20, der kører hurtigere, den døde jo for at få Millennium på hver gang. Det kan du ikke. Lad Millennium køre, som det kører, som det kører. Jeg blev ikke sikkert kommet med, da jeg fik computer eller et eller andet. Det har også virket som har i spillet. Det er også fordi, de har haft det, der sprikket til at sige, det skal I ikke tage. Jeg kender jo computer med. Så. Ja. Ej, jeg tror, det er nok kommet. Helt teknisk ligger det for tidligt. Alt for tidligt. Alt for tidligt. Der er et ordsprog, der hedder, hvorfor opgraderer du på alle problemerne, når du kan vente de andre problemer? Jeg venter altid lige på et par år, før jeg bestemmer mig for, om jeg skal opgradere eller ej. Men så har jeg jo så selvfølgelig ikke de sidste nye computer. Men til gengæld, det jeg har, det kører jo. Det kører jo seriøst. Jeg har min stående hjemme på 92. Jeg trykker på knappen, og får 13 sekunder klar. Og sådan er det hver gang. Der er ikke opdateringer og nyheder og sådan noget til, fordi det er jo længe over. Til gengæld har jeg 2 til det her Service Pack 1 og Service Pack 3. Det virker. Nu må vi se på, hvornår vi stikker hovederne sammen. Hvor skal vi være?
er der nogen, der kan drikke sig? Der er ikke nogen lås på skærmen til åbning, og nogen det er der ikke, den der, lukker du bare op. Tænd og sluk frokost, tænd og sluk knappen. Ja. Tryk på knappen, når du skal slukke den. Det står tænd og sluk. Det er bare noget, man har opfundet der. Det er hurtigere for den at starte på koldt, end det er at starte på bage. Jeg har aldrig brugt det. Det har jeg fandme heller ikke, det kan jeg godt love. Væk med det flader der. Men det var jo også nogle af problemerne, der skulle jeg forstå. Det var alt det her med tænder og så videre, ikke? Jo, og så det med, at han selv under opstartsfasen beslutter, hvad for noget, han skal uden at tage hensyn til, hvad er der en hus, er der en motor, er der en skærm, er der slet ikke noget. Men han har planet for det. Jeg vil hellere have men det er en embedsmedfører, jeg tror firmaet, de også bruger det her. Så når det er, han bruger firmaets computer, er han... Det er jo derfor, jeg står her. Men bliver der bøvl med den, så ringer du bare. Ja, så ringer jeg. Det er klart. Ja. Det gør det. Det var jo smart. Så er der et eller andet men det kender jeg. Men jeg har været og der var en lille masse, der ikke var noget. Der var en det er dejligt, der kunne ringe til. Ja, og vi på skærmen Det var også det, jeg siger.